Hej, jeg hedder Karina. Jeg hedder Mia. Og vi er begge to gruppeledere i KIF. Og KIF, det står for Kursus i Fælles Forældreansvar. Kurset, det er til skilte forældre, der ønsker at blive bedre til at samarbejde omkring deres fælles børn. KIF, det er et gratis tilbud her i Vejle Kommune. Og man kan egentlig bruge det som alternativ til, hvis man er blevet tilbudt kurset nede på statsforvaltningen, der hedder Forældre Sammen Hver For Sig. Vi veksler imellem oplæg og forældresamtaler, og under forældresamtalerne, der går vi som vejledere rundt og guider jer i de metoder, I bliver undervist i. Det, der er vigtigt at sige, det er, at man skal ikke dele noget privat med de andre på kurset. De her oplæg, som Mia hun snakker om, der kommer vi blandt andet ind på nogle temaer som kommunikation, samarbejde, jeres barns reaktioner, men også helt konkret de samværsaftaler, som I som forældre skal finde frem til. Vi mødes en gang om ugen i 3 uger, og det bliver sådan cirka fra kl. 17 til 20. Vi tilbyder børnepasning, imens I er på kurset, og vi tilbyder også, at de kan tilkøbe nogle sandwich ved os. Hvis I synes, det her det lyder interessant, så kan I kontakte os gennem Facebook-siden KIF Varde, hvor I bare kan skrive en besked, og så skal vi nok tage kontakt til jer. Thank you.